nearlydanish.com. Spørgsmål. In. Hvilket land var Danmark i union med indtil 1814? A. Sverige. B. Estland. C. Norge. Det rigtige svar er Norge. Forklaring. Pesten ramte Danmark og resten af Europa omkring 1350 og slog op mod halvdelen af befolkningen ihjel. Tragedien styrkede dog kongens magt. Han inddrog nemlig meget af den jord, der havde tilhørt dem, som døde af pesten. Efter Valdemar Atterdags død i 1375 blev det hans datter, Margrethe, den første, der fik magten i landet. Det lykkedes også Margrethe at blive regent i Norge, som dengang også omfattede Færøerne, Island og dele af Grønland. Og i 1397 samlede hun Danmark, Norge og Sverige i en union med Danmark som den dominerende magt. Denne union blev kaldt Kalmarunionen, fordi unionstraktaten blev underskrevet i den svenske by Kalmar. Kalmarunionen blev endeligt opløst i 1523, hvor Sverige rev sig løs for altid. Norge forblev i union med Danmark indtil 1814. Spørgsmål 2. Hvilket år ophørte den danske regerings samarbejdspolitik med den tyske besættelsesmagt under 2. verdenskrig? A. 1941. B. 1943. C. 1945. Det rigtige svar er 1943. Forklaring. I august 1943 var der store strejker i flere danske byer som følge af stadig hårde tyske krav. Den 29. august 1943 besluttede regeringen at indgive sin afskedsbegæring til kongen, efter at Scavenius havde afvist tyskernes krav om at gribe aktivt ind mod strejkerne og den stadigt voksende modstand mod den tyske besættelse, herunder det tyske krav om dødsstraf for sabotage. Dermed sluttede den danske regerings samarbejdspolitik med Nazi-Tyskland. Den tyske besættelsesmagt opløste samtidig det danske militær. Spørgsmål 3. Hvilket parti var Poul Schlüter formand for, da han var statsminister i perioden 1982-1993? A. Venstre. B. Socialdemokratiet. C. Det Konservative Folkeparti. Det rigtige svar er Det Konservative Folkeparti. Forklaring. Socialdemokraterne havde, kun med kortere afbrydelser, siddet i regering og haft statsministerposten det meste af tiden siden 1929. Men i 1982 overlod de, på grund af vanskeligheder med at løse de økonomiske problemer, regeringsmagten til den borgerlige fløj, uden at der havde været folketingsvalg. Statsministeren blev den konservative Poul Schlüter, som var statsminister i over 10 år frem til 1993. Spørgsmål 4. Hvordan fejres sankthans traditionelt i Danmark? A. Man tænder bål og brænder en heks af. B. Man holder fest og skyder fyrværkeri af. C. Man klæder sig ud og slår katten af tynden. Det rigtige svar er, man tænder bål og brænder en heks af. Forklaring. Den 23. juni om aftenen fejres sankthans. Baggrunden for at fejre sankthansaften er en blanding af hedensk folketradition og kristendom. Festen markerer midsommeren, og efter gammel skik brændes bål og dukker, der forestiller hekse. Navnet hans er en forkortelse af Johannes, og sankthans er i kirkelig sammenhæng en markering af Johannes døberens fødselsdag den 24. juni. Spørgsmål 5. Er det et krav, at man som dansk statsborger skal være medlem af folkekirken? A. Ja. B. Nej. Det rigtige svar er nej. Forklaring. Størstedelen af den danske befolkning, ca. 73% i 2022, er medlem af folkekirken. Der er dog store geografiske forskelle. I Københavns Kommune er 53% af befolkningen medlem,
mens det i tyndt befolkede områder typisk er langt flere, for eksempel 86% i Lemvig Kommune i Vestjylland. Medlemskabet er frivilligt. Et medlem af Folkekirken kan således frit melde sig ud, hvis vedkommende ønsker det. Det er meget forskelligt, hvor ofte medlemmerne kommer i kirken til gudstjenester eller ved andre lejligheder. Spørgsmål 6. Hvem vedtager lovforslag? A. Regeringen. B. Folketinget. Det rigtige svar er Folketinget. Forklaring. Når Folketinget behandler et forslag til en ny lov, foregår det i Folketingssalen på Christiansborg. Her diskuterer medlemmerne fra de politiske partier alle lovforslag, inden de til sidst stemmer om dem. En del af lovarbejdet foregår også i et af de mange udvalg, som Folketinget har nedsat. Hvert år vedtager Folketinget i gennemsnit ca. 200 lovforslag. Et af disse er forslaget til finansloven, som er statens samlede budget for det næste år. Spørgsmål 7. Hvor ofte afholdes der kommunalvalg i Danmark? A. Hvert tredje år. B. Hvert fjerde år. C. Hvert femte år. Det rigtige svar er hvert fjerde år. Forklaring. De danske kommuner ledes af folkevalgte kommunalbestyrelser, som ofte kaldes byråd. Kommunalbestyrelsens formand kaldes borgmester og vælges af kommunalbestyrelsen lige efter kommunalvalget. På samme måde ledes hver region af et regionsråd, der selv vælger en formand. Medlemmer af såvel kommunalbestyrelser som regionsråd vælges for 4 år ad gangen. Valget holdes over hele landet hvert fjerde år i november, og kommunerne og regionerne kan ikke vælge at holde valg på andre tidspunkter. Spørgsmål 8. Hvilken historisk begivenhed fandt sted i 1864? A. Danmark tabte den 2. Slesvigske krig. B. Kongen underskrev Danmarks riges grundlov. C. Briterne bombarderede København. Det rigtige svar er, Danmark tabte den 2. Slesvigske krig. Forklaring. Nederlaget i 1864 var en katastrofe for Danmark. Danmark måtte afstå Slesvig, Holsten og det lille hertugdømme Lauenborg til Preussen og Østrig. Spørgsmål 9. Kan et ægtepar ifølge dansk lov blive skilt, selvom den ene part ikke ønsker det? A. Ja. B. Nej. Det rigtige svar er ja. Forklaring. En ægtefælle, hvad enten det er kvinden eller manden, som ikke ønsker at fortsætte ægteskabet, har ret til at få separation i 6 måneder og derefter ret til skilsmisse. Hvis parret er enige om at ville skilles, kan de få skilsmisse straks. Spørgsmål 10. Inden for hvilket område fik Niels Bohr Nobelprisen i 1922? A. Medicin. B. Fysik. C. Litteratur. Det rigtige svar er fysik. Forklaring. I det 20. århundrede opnåede den danske fysiker Niels Bohr 1885-1962 international berømmelse. Som ung opstillede han en model for atomers opbygning. For den fik han i 1922 Nobelprisen i fysik. Hans vigtigste videnskabelige opdagelse var dog inden for den såkaldte kvantemekanik, hvor Niels Bohr arbejdede sammen med andre førende internationale forskere. Niels Bohr deltog aktivt i den politiske debat om atomenergi og atomvåben, som hans forskning havde gjort det muligt at udvikle. Spørgsmål 11. Hvor stor en del af Danmark er i dag opdyrket landbrugsland? A. Cirka 1. marts. B. Cirka 1. februar. C. Cirka 2. marts. Det rigtige svar er cirka 2. marts. Forklaring.
På den østlige side af øen Møn ligger der for eksempel en næsten 130 meter høj klint, Møns Klint. Også øen Bornholm og øgruppen Ertholmene, der ligger ude i Østersøen, adskiller sig fra det øvrige landskab. Øerne er de eneste steder i Danmark, hvor man kan se grundfjeldet. Danmark var tidligere dækket af skov, men i dag er næsten 2. marts af landet opdyrket. Spørgsmål 12. På hvilken af følgende mærkedage holder dronningen hvert år en tale til hele rigsfællesskabet? A. Juleaften. B. Nytårsaften. C. Grundlovsdag. Det rigtige svar er nytårsaften. Forklaring. Dronningen og kongehuset er et nationalt samlingspunkt. Kongehuset har en central placering i danskernes historie og er meget populært i befolkningen. Mange følger for eksempel med via TV, når dronningen nytårsaften holder sin traditionsrige tale fra kongefamiliens hjem på Amalienborg i København eller fra residensen på Fredensborg Slot. Spørgsmål 13. Kan regeringen bestemme, hvordan dommer skal dømme i en konkret retssag? A. Nej. B. Ja. Det rigtige svar er nej. Forklaring. Domstolene har den dømmende magt. Det er slået fast i grundloven. De danske domstole er uafhængige. Det betyder, at Folketinget og regeringen ikke konkret kan bestemme, hvordan domstolene skal dømme i en retssag. Dommer udnævnes efter indstilling fra et uafhængigt dommerudnævnelsesråd. For at kunne blive udnævnt til højesteretsdommer skal man også først være vurderet egnet af højesteret. Og dommer kan som klar hovedregel ikke afsættes administrativt. I grundloven står der, at dommerne i deres kald alene har rettet sig efter loven. Domstolene skal fungere som upartiske konfliktløsere, som alle kan have tillid til. En dommer skal fremstå neutral, når han eller hun befinder sig i retten. En dommer må derfor ikke bære symboler, der tilkendegiver en religiøs eller politisk overbevisning. Dette skal understøtte den almindelige tillid til domstolene. Spørgsmål 14. Hvornår blev den første lov om folkepension vedtaget? A. 1933. B. 1956. C. 1982. Det rigtige svar er 1956. Forklaring. De vigtigste spor frem mod det nuværende velfærdssamfund blev lagt i 1950'erne og 1960'erne. Her blev flere af de grundlæggende principper for velfærdssamfundet etableret. Det sociale sikkerhedsnet blev udbygget, blandt andet med folkepensionslovene i 1956 og i 1964, der indførte folkepension til alle ældre, ikke kun de svageste ældre. Og serviceydelserne voksede frem. Tidligere havde staten især givet kontante ydelser, det vil sige økonomisk hjælp til de borgere, der havde mistet deres indkomst på grund af arbejdsløshed, sygdom og ulykke eller alderdom. Spørgsmål 15. Hvilken af følgende personer gav i 1800-tallet inspiration til oprettelsen af folkehøjskoler? A. Thomas Kingo. B. Johannes V. Jensen. C. Neutrum Femininum S. Grundtvig. Det rigtige svar er Neutrum Femininum S. Grundtvig. Forklaring. Grundtvigs idéer blev også grundlaget for højskolebevægelsen. Folkehøjskolen skulle ifølge Grundtvig være anderledes end de eksisterende skoler og universiteter. Her skulle eleverne ikke lære udenad eller gå til eksamen. Undervisningen skulle i stedet baseres på det levende ord. Eleverne skulle lære at være nysgerrige og diskutere. Spørgsmål 16. Hvilken af følgende befolkningsgrupper fik partiet Venstre flest stemmer fra i slutningen af en 800-tallet? A. Godsejere. B. Arbejdere. C. Bønder. Det rigtige svar er bønder. Forklaring.
I slutningen af 1800-tallet blev den politiske strid hårdere mellem rigsdagens højre og venstre kræfter. Begge parter mente, at det var dem, som havde grundloven på deres side. Perioden kaldes derfor for forfatningskampen. De organiserede sig omkring 1870 i to politiske partier, højre og venstre. Partiet Venstre, der repræsenterede bønderne, havde flertal i Folketinget. Det konservative parti Højre havde flertal i Landstinget. I denne periode gennemførte Højre regeringer, der var udpeget af kongen og ledet af godsejeren J.B.S. Estrup, en lang række såkaldte provisoriske, foreløbige finanslove, selvom regeringen var i mindretal i Folketinget. Folketinget, der var domineret af Venstre, søgte til gengæld at blokere regeringens politik. Resultatet blev, at al lovgivningsarbejde gik i stå. Spørgsmål 17. Hvilken af følgende øgrupper er i rigsfællesskab med Danmark? A. Færøerne. B. Orkneyøerne. C. Shetlandsøerne. Det rigtige svar er Færøerne. Forklaring. Danmark er i rigsfællesskab med Grønland og Færøerne. Grundloven gælder for alle tre dele af Danmarks rige, der har dronningen som statsoverhoved. Færøerne og Grønland vælger hver to medlemmer til Folketinget. Spørgsmål 18. Ved hvilken grundlovsændring fik kvinder valgret til Folketinget? A. 1866. B. 1915. C. 1953. Det rigtige svar er 1915. Forklaring. En afgørende udvikling i denne periode var, at danske kvinder fik valgret. I 1903 havde de fået valgret, men kun til Folkekirkens menighedsråd. Fra 1908 fik kvinderne også valgret til sogne og byråd. Og endelig i 1915, med ikrafttræden i 1918, blev grundloven ændret, så danske kvinder fik valgret til rigsdagens to kamre, Folketinget og Landstinget. Dermed fulgte Danmark tendensen i andre europæiske lande, hvor kvindebevægelser også havde presset på for at sikre kvinder politisk indflydelse på lige fod med mænd. På verdensplan var Danmark blandt de første lande til at indføre valgret for kvinder ved parlamentariske valg. Ved samme grundlovsændring fik tjenestefolk, det vil sige personer uden egen husstand, som tjente og boede hos en anden familie, også valgret til både Folketinget og Landstinget. Således blev valgretten udvidet fra at have omfattet et mindretal til at omfatte flertallet af befolkningen. Spørgsmål 19. Hvad kaldes den bevægelse, hvor bønderne slog sig sammen om at oprette brugsforeninger? A. Græsrodsbevægelsen. B. Andelsbevægelsen. C. Modstandsbevægelsen. Det rigtige svar er andelsbevægelsen. Forklaring. En del af denne succes skyldes andelsbevægelsen, som i samme periode, 1890-1914, blev grundlagt i Danmark. Bønderne slog sig sammen om at oprette blandt andet mejerier og brugsforeninger. Her samarbejdede de om indkøb og produktion, og delte overskuddet i forhold til hvert enkelt medlems omsætning. Spørgsmål 20. Hvor stor en del af de samlede offentlige udgifter går til indkomstoverførsler? A. 1. marts. B. 1. juni. C. 1. september. Det rigtige svar er 1. marts. Forklaring. For det første hjælper den offentlige sektor de borgere, der har vanskeligt ved at klare sig selv og derfor har brug for økonomisk hjælp. Cirka en tredjedel af de samlede offentlige udgifter går til kontante ydelser, overførselsindkomster, til borgerne. De gives typisk til personer uden arbejde og omfatter blandt andet folkepension, førtidspension, statens uddannelsesstøtte, SU, barselsdagpenge, børne- og ungeydelse, dagpenge ved arbejdsløshed og sygdom, kontanthjælp og selvforsørgelses- og hjemrejseydelse. Men for eksempel børnefamilier får også kontante ydelser, børne- og ungeydelsen, der er begrundet med, at de har større udgifter end familier uden børn eller unge i hjemmet.
Spørgsmål. 21. Hvornår fik personer af samme køn ret til at indgå ægteskab? A. 1972. B. 1992. C. 2012. Det rigtige svar er 2012. Forklaring. I Danmark tilstræbes det, at homoseksuelle har de samme rettigheder og pligter som alle andre borgere. I 1989 blev Danmark for eksempel det første land i verden, der gav to personer af samme køn ret til at indgå et registreret partnerskab, der har stort set de samme retsvirkninger som et ægteskab. Personer af samme køn har siden 2012 kunnet indgå ægteskab, herunder også blive gift i folkekirken. Holland indførte i 2001 som det første land i verden denne rettighed. Siden 2010 har to personer af samme køn også haft mulighed for at adoptere. Spørgsmål 22. Hvem skrev omkring år 1200 værket Gesta Danorum, der indeholder fortællinger om Danmarks historie og nordisk mytologi? A. Saxo. B. Brorson. C. Ansgar. Det rigtige svar er Saxo. Forklaring. Hvem skrev omkring år 1200 værket Gesta Danorum, der indeholder fortællinger om Danmarks historie og nordisk mytologi? Unable to cast objects of type, Umbraco, Web, Publicid Content Models, Quiz, 2 type, Umbraco, Web, Publicid Content Models, Question folder. Spørgsmål 23. Hvem repræsenterer da, når der skal forhandles kollektive overenskomster på det danske arbejdsmarked? A. Arbejdsgiverne. B. Regeringen. C. Lønmodtagerne. Det rigtige svar er arbejdsgiverne. Forklaring. Man taler ofte om en særlig dansk arbejdsmarkedsmodel, som har rødder mere end 100 år tilbage i tiden. Under den tidlige industrialisering i slutningen af en 800-tallet opstod der gradvist en større arbejderklasse i byerne. Arbejderne fandt sammen i fagforeninger på de forskellige fagområder, der nu hedder FH, der havde til formål at kæmpe for bedre løn og arbejdsvilkår. Som svar herpå slog arbejdsgiverne sig sammen i Dansk Arbejdsgiverforening, som i dag hedder da. Spørgsmål 24. Hvor gamle er kvinder i gennemsnit i Danmark, når de føder deres første barn? A. 19 år. B. 24 år. C. 29 år. Det rigtige svar er 29 år. Spørgsmål 25. Hvor mange procent af stemmerne ved et folketingsvalg skal et parti normalt have for at komme i Folketinget? A. Mindst 2%. B. Mindst 4%. C. Mindst 6%. Det rigtige svar er mindst 2%. Forklaring. Det danske valgsystem giver også små partier gode muligheder for at komme i Folketinget. Dertil kræves normalt, at de får mindst 2% af de afgivne gyldige stemmer. Denne såkaldte spærregrænse er forholdsvis lav. I Sverige og Norge er den for eksempel 4% og i Tyskland 5%. I praksis betyder det, at mange små partier gennem tiderne har været repræsenteret i Folketinget, som i sammenligning med parlamenterne i de ovennævnte nabolande også typisk har flere partier. Siden 1973 har der været mellem 7 og 11 partier, som er blevet valgt til Folketinget ved hvert valg. Spørgsmål 26. Hvilken type regering har været mest almindelig i Danmark siden 2. verdenskrig? A. Mindretalsregeringer. B. Flertalsregeringer. Det rigtige svar er mindretalsregeringer. Forklaring. Siden 2. verdenskrig har langt de fleste regeringer været mindretalsregeringer.
Og siden det nuværende valgsystem i sin grundstruktur blev til i 1920, har der ikke været noget enkelt parti, der har haft flertallet i Folketinget. Det har skabt en tradition for, at partierne prøver at blive enige med hinanden om, hvordan politiske spørgsmål skal løses. Politikere og partier med meget forskellige holdninger og interesser er ofte nødt til at tale sig frem til et kompromis, der kan samle det nødvendige flertal i Folketinget, og Folketinget vedtager de fleste lov med et bredt flertal, det vil sige, at langt de fleste af dets medlemmer typisk stemmer for. Denne tradition for bred enighed og samarbejde har man kaldt det samarbejdende folkestyre. Det er et vigtigt kendetegn ved den politiske kultur i Danmark. Spørgsmål 27. Hvilken befolkningsgruppe fik begrænset deres rettigheder med indførelsen af stavnsbåndet i 1733? A. Borgerskabet. B. Bønderne. C. Adelen. Det rigtige svar er bønderne. Forklaring. I første halvdel af 1700-tallet var der økonomisk krise i landbruget i Danmark. For at sikre stabil arbejdskraft på godserne indførte kongen stavnsbåndet i 1733. Stavnsbåndet indebar, at alle bønder, som udgjorde størstedelen af befolkningen, skulle blive på det gods, hvor de var født, indtil de var 40 år. Godsejerne var dermed sikret fast arbejdskraft. Til gengæld skulle godsejerne stille nogle af deres bønder som soldater til hæren. De fleste bønder i Danmark var på den tid fæstebønder, det vil sige, at de boede på en af godsejerens mindre gårde. Fæstebønderne skulle både betale afgift til godsejeren og udføre gratis arbejde på godsejerens jord for at øge produktionen på godserne. Spørgsmål 28. Hvem skrev i 1722 komedien Jeppe på bjerget? A. Claus Rifbjerg. B. Karen Bliksen. C. Ludvig Holberg. Det rigtige svar er Ludvig Holberg. Forklaring. Hvem skrev i 1722 komedien Jeppe på bjerget? Unable to cast objects of type, umbraco, web, publiced content models, quiz, to type, umbraco, web, publiced content models, question folder. Spørgsmål 29. Hvilket politisk parti opstod i 1870'erne som en del af arbejderbevægelsen? A. Radikal Venstre. B. Socialdemokratiet. C. Socialistisk Folkeparti. Det rigtige svar er Socialdemokratiet. Forklaring. Der opstod også et politisk arbejderparti, Socialdemokratiet. Det var i begyndelsen en del af arbejderbevægelsen, men blev i 1878 et selvstændigt parti. I 1884 blev de to første socialdemokrater valgt ind i Folketinget. Spørgsmål 30. Hvornår blev Grønlands hjemmestyreordning indført? A. 1949. B. 1979. C. 2019. Det rigtige svar er 1979. Forklaring. Efter en folkeafstemning fik Grønland ved lov hjemmestyre i 1979, som indebar, at Grønland gradvist i de følgende år overtog ansvaret for og muligheden for at vedtage egne lov på en række områder, for eksempel socialpolitik, skatter og afgifter samt undervisning. I 2009 blev hjemmestyreordningen erstattet med en selvstyreordning, der gav Grønland mulighed for at få selvbestemmelse på endnu flere områder. Det gælder blandt andet retsvæsen samt forvaltning af ressourcer og råstoffer i undergrunden. Desuden blev det fastslået, at grønlænderne er et folk i egen ret med adkomst til fuld selvstændighed, når de selv ønsker det. Spørgsmål 31. Hvad stemte danskerne ja til ved en folkeafstemning i 1972? A. En ændring af tronfølgeloven. B. En nedsættelse af valgretsalderen. C. Medlemskab af det europæiske fællesskab. Det rigtige svar er
medlemskab af det europæiske fællesskab. Forklaring. Den 1. januar 1973 trådte Danmark ind i EF. Et flertal på 63,3% af vælgerne havde sagt ja til medlemskab ved en folkeafstemning i oktober 1972. Op til afstemningen var der meget debat om EF-spørgsmålet. Tilhængerne mente, at Danmark ville blive rigere ved at deltage i det økonomiske europæiske samarbejde. Man regnede for det første med, at Danmarks dengang vigtigste handelspartner, Storbritannien, også kom med i EF. Videre ønskede man at sikre de bedste muligheder for at handle på det europæiske marked og ikke mindst det tyske, hvis betydning for dansk økonomi var vokset kraftigt de forudgående år. Derudover var det en fordel at sikre dansk landbrug adgang til EF's landbrugsstøtte. Modstanderne var imod, at Danmark opgav noget af sin ret til at bestemme selv, og var bange for, at de store lande ville komme til at bestemme for meget, samt at medlemskabet ville gå ud over den offentlige velfærd og den danske nationale identitet. Spørgsmål 32. Hvornår ophørte den kolde krig? A. Omkring 1950. B. Omkring 1970. C. Omkring 1990. Det rigtige svar er omkring 1990. Forklaring. Omkring 1990 brød det kommunistiske system i Østeuropa sammen. Berlinmurens fald i 1989 og Sovjetunionens opløsning i 1991 betød enden på den kolde krig. Det medførte store forandringer i Europa. Central- og østeuropæiske lande, som tidligere havde ligget bag jerntæppet, rykkede nu politisk tættere på Vesteuropa. Danmark fik tætte forbindelser med især de tre baltiske lande, Estland, Letland og Litauen. Spørgsmål 33. Hvem skal betale kirkeskat i Danmark? A. Alle skattepligtige borgere. B. Skattepligtige medlemmer af Folkekirken. Det rigtige svar er skattepligtige medlemmer af Folkekirken. Forklaring. Den evangelisk-lutherske kirke er den danske folkekirke og understøttes af staten. Staten yder tilskud til folkekirken. Medlemmerne af folkekirken betaler en særlig kirkeskat. Kirkeskatten er en slags medlemskontingent til folkekirken. Det er derfor kun medlemmer af folkekirken, som skal betale kirkeskat. Spørgsmål 34. Hvilke problemer i samfundet skulle Kanslergadeforliget fra 1933 især løse? A. Økonomiske problemer. B. Miljømæssige problemer. C. Integrationsproblemer. Det rigtige svar er økonomiske problemer. Forklaring. I denne regering, som varede 2 år frem til 1926, indgik også landets første kvindelige minister. Hun hed Nina Bang og var undervisningsminister. I 1929 dannede Socialdemokratiet igen regering, denne gang sammen med det radikale Venstre. Regeringen forsøgte at mildne krisen ved forskellige indgreb. Den 30. januar 1933, tilfældigvis samme dag som Adolf Hitler blev rigskansler i Tyskland, indgik regeringen og Venstre det såkaldte Kanslergadeforlig, der fik dette navn, fordi de afgørende forhandlinger fandt sted i statsminister Thorvald Staunings bolig i Kanslergade i København. Spørgsmål 35. Hvornår gjorde en større gruppe af unge oprør mod samfundets traditionelle normer, så det for eksempel blev mere accepteret at få børn uden at være gift? A. I slutningen af 1920'erne. B. I slutningen af 1940'erne. C. I slutningen af 1960'erne. Det rigtige svar er i slutningen af 1960'erne. Forklaring. Nye måder at leve sammen på blev også mere accepteret. Eksempelvis kunne et par godt bo og få børn sammen uden at være gift. Spørgsmål 36. Hvad omhandler Folketingets tiltale i rigsretssagen mod Inger Støjberg blandt andet? A. Beslaglæggelse af flygtninges værdigenstande ved indrejse.
B. Midlertidigt stop for familiesammenføringer. C. Adskillelse af asylsøgende ægtefæller og samlevende par. Det rigtige svar er adskillelse af asylsøgende ægtefæller og samlevende par. Spørgsmål 37. Hvilken begivenhed blev markeret den 5. april 2021? A. 50-årsdagen for Danmarks indtræden i det europæiske fællesskab, EF. B. 75-årsdagen for at den sovjetiske hær forlod Bornholm efter 2. verdenskrig. C. 100-årsdagen for Sønderjyllands genforening med resten af Danmark. Det rigtige svar er 75-årsdagen for at den sovjetiske hær forlod Bornholm efter 2. verdenskrig. Spørgsmål 38. Hvilken begivenhed fandt sted den 15. maj 2021? A. Prins Christians konfirmation. B. Prins Joachims 50-års fødselsdag. C. Kronprinsesse Marie og kronprins Frederiks sølvbryllup. Det rigtige svar er prins Christians konfirmation. Spørgsmål 39. Hvilken dansk film vandt i april 2021 en Oscar for bedste internationale film? A. Druk. B. Festen. C. Idioterne. Det rigtige svar er druk. Forklaring. Thomas Vinterbergs familiedramafesten 1998 vandt juryens specialpris, Prix du Jury, på filmfestivalen i Cannes i Frankrig i 1998, mens en anden af hans film Druk, 2020, vandt en Oscar i 2021. I Druk forsøger fire gymnasielærere at gøre sig selv og deres liv mere spændende ved at drikke, så de har alkohol i blodet hele dagen. Det går godt i begyndelsen, men efterhånden kommer det ud af kontrol og ender i en tragisk ulykke. Spørgsmål 40. Hvad har protestgruppen Men in Black flere gange demonstreret imod? A. Globaliseringen. B. Indvandring. C. Covid-19-restriktioner. Det rigtige svar er covid-19-restriktioner. NearlyDanish.com